Facetledsyndrom er smerter, som sidder i rygsøjlen. Det kan være både i den ene side af rygsøjlen og i den anden side af rygsøjlen. Kigger vi på facetlederne, så kan vi se, at på den her model, hvor det her er bækkenet, og det her er den nederste ryghvivel, eller lændehvivel, så kan man se, at ryghvivlerne de er forbundet blandt andet via facetledet, som altså er den her åbning, der sidder her, mellem den her knogle og den her knogle. Så forbindelsen mellem den ovenliggende og den underliggende ryghvivel i det her område kaldes facetledet. De her facetled de sidder hele vejen op langs rygsøjlen, både i lænden, i brystryggen og i nakken, og det gælder både på den her side og på den anden side. Hvis man har en irritation eller en skade i eller omkring facetledet, så kalder man det facetledssyndrom. Og facetledssyndrom kan give smerter. Smerten kan sidde enten lokalt, der hvor skaden eller irritationen sidder, men den kan også stråle smerter hen andre steder. Hvis man har det i lænden for eksempel, så kan smerten stråle ned til den ene eller til begge baller, ned til lysken, til forlåret eller til baglåret. Sidder facetledssyndromet i nakken, kan smerten stråle ud til skulderen, til overarmen, til øret, til hovedet og give hovedpine eller ned mellem skulderbladene. Årsagen til facetledssyndrom kommer an på, om det er noget, som har udviklet sig over tid eller er kommet akut. Hvis det er noget, som er kommet over tid, så er det typisk, at ledfladerne, som er normalt er beklædt med brusk, den er blevet slidt stille og roligt væk, og så er det årsagen til, at smerterne opstår, altså fordi brusken er væk, og ledfladerne glider mod hinanden, i stedet for knoglemæssigt. Hvis det er, at man har fået et hold i lænden eller i nakken, altså for eksempel, at man bukker sig forover, samler noget op, og så pludselig får man et hold i lænden, eller hvis man er i gang med at binde sko, læner sig ind over håndvasken, hoster eller nyser, eller lige kigger sig over skulderen, så kan man få et hold i lænden eller nakken, som altså kan være facetledssyndrom. Det, der sker i det her tilfælde, det er til gengæld, at omkring hvert af de her facetled, så sidder der en ledkapsel. Det, som ledkapslen er, som man ikke lige kan se på den her model, men det er, at der sidder noget bindevæv, som binder knoglefladerne sammen og omkranser facetledet. Og når man laver en pludselig bevægelse, så kan der ske det, at ledkapslen kan komme i klemme mellem ledfladerne og give facetledssyndrom og smerter.